velkommen til den her video i svømmehallen. Ja. Nikolaj, du har fået cola ud af håret. Ja, det er jeg glad for. Vi starter heroppe. Nu starter. Yes. Så skal vi op på femmeren. Hold på, snart er god her. Hvad? Jeg håber, det er okay, at mikrofonen er lidt vand. Må jeg hoppe? Nej, jeg vil gerne. Ja, ja, men så filmer jeg. Okay. Men, sådan der. Er I klar? Ja. Du har epilepsi. Nej, ja, det skal jeg lige op og sige. Det synes jeg ikke. Så. Jeg skal op. Og på 5'erne så laver 180 grader. Så ui, lige en halv omgang, okay? Ja. Ja. Se så på 5'erne. Det er godt. Godt, nu er det op på 5'erne her. Men jeg skal lige tænke op. Alt det her kommer lige der. Gående. Klar til at lave 180 grader. Ja, kan du ikke, kan vi gøre det sådan her? Fordi så er det også lidt bedre. Okay, sådan her. Okay. Er du klar? Der er kun 38%, det er okay. Ja. Skal vi gå op og hoppe? Ja. Er du galt? Det der, det er easy, den er løg. Sådan her. Man får det så sammen. Nikolaj er lige i gang med at varme op til tysker på træerne. Ja, jeg laver lige en på etteren, så jeg kan lige sætte noget her. Nikolaj, det der, det er jo easy pleasy. Ja, se dig der. Du har mere at gribe det. Ja. Så, lad os se alle. Den er baglæns, så der er jo tyskere. Ej, nu er min forlænder af tysker, det er den lille dag. Okay, jeg skal lave forlænder. Okay, det var verdens flotteste forlænder. Det var virkelig en flot forlænder. Altså, det her, det er en forlænder. Tysker, det er det helt nye. Nu laver jeg tysker på træerne. Du er helt misundelig. Okay. Nikolaj vil gerne lave en tysker for træerne. Har han lige lært det til udspring. Men jeg er jo helt... Ja, jeg er jo helt klart bedst. Hvis jeg nu går op for 3, nej 5 og filmer. Så er Nikolaj. Nu. Nu. Hello. Hvad? Nej, er du klar? Nu løber jeg ud og laver rundt. Skal jeg prøve en GoPro i hånden? Det her lige bliver. Er der frit, Nikolaj? Ja, okay, det er dumt spørgsmål. Er du klar, Nikolaj? Skal jeg filme ind mod mig selv eller ud af? Okay. Nej, den vej eller den her vej? Ind mod mig. Er du klar?
3, 2, 1, nu! Nu laver Nikolaj sit klassiske stuntmål. Hvad så? Hvordan?